Mit navn er Kasper Elgaard. Jeg er 38 år gammel og har kørt DTC i 13 sæsoner. Kan du prøve at beskrive, hvad der er allervigtigst for dig, når du skal ud og køre bil? Forberedelsen er utrolig vigtig for mig. Alt det forarbejde, der ligger forud sammen med teamet, går jeg rigtig meget op i. Og alle folk, der har været i motorsport i mange år, ved også, at mange af de sejre, man får, der er en stor del af det, der man får, det er derfra. Publikum, hvad kan de forvente sig af din kørsel i år? De kan forvente, at jeg går 100% til den, som jeg altid gør. At jeg vil gøre alt, hvad jeg kan for at komme så langt frem som overhovedet muligt. At jeg vil kæmpe indtil målfladet, det er faldet. Og foruden det vil jeg sige, så tror jeg, at tilskuer bare generelt kan forvente fantastisk god race hele sæsonen igennem. Nu var sidste år jo på sin vis meget dramatisk for dig. Bliver i år lige så dramatisk? Det håber jeg bestemt ikke. Jeg håber ikke, at den bliver lige så dramatisk. Og det tror jeg tror heller ikke på den. Jeg tror ikke på, at et mesterskab kan blive vundet med så mange nulpointer, som jeg havde. Og hvis vi kigger på top 3, så burde det ikke kunne lade sig gøre at være top 3 med de nuller, som både Jan Magnussen, Dennis Linde og jeg havde. Så det tror jeg ikke kommer til at ske i år. 2015 var en speciel sæson for os alle sammen. I år er jeg sikker på, at skal man blive mester, så skal man også score flere point hele vejen igennem sæsonen. Når jeg nu taler med rigtig mange af de unge kører, altså dem, der er måske 10 år yngre end dig, så siger de jo altid dit navn, når man spørger, hvem vinder, så siger de dig, så siger de måske Dennis Lind, og de siger også Jan Magnussen. Så hvem er jer tre bliver det? Man skal jo sige sig selv, og det vil jeg også rigtig gerne, og det tror jeg bestemt også på. Hvis jeg ikke troede på det, så var jeg ikke stillet op i år. Men jeg var heller ikke stillet op, hvis det var givet, at det var mig. Konkurrencen betyder utrolig meget for mig, og jeg ved, at der bliver rigtig hård konkurrence. Jan Magnussen, Dennis Lind bliver nok de hårdeste, som de også var sidste år. Men jeg glæder mig rigtig meget til at se en Kasper H. Jensen, en Frederik Schandorf, en Michael Markussen. Nogle af de nye, der kom ind i feltet også. Altså, der er ingen tvivl om, at 2016 bliver en meget hård sæson for os alle sammen, end 2015 var. Og man skal gøre det endnu bedre, end vi gjorde det sidste år, for at være med frem hele tiden.